Det er drone med det nye GPS-modul, og som I ser her, så er det et Google Maps, hvor vi flyver henad, og vi ligger på det grønne felt, og vi vil godt flyve over til der, hvor jeg sætter mine fingre nu. Herover kan vi ændre højden, så det vil sige, at vi kan gå op og så sige, at vi vil flyve i 10,7 meter, og hastigheden ændrer vi herover. Så siger vi take off, og helikopteren lidt op. Og så kan I se på min skærm her. Så filmer det på min skærm. Så trykker vi go, hvis vi gerne vil have den til at effektuere ruten. Vi har ruten derovre. Sådan der. Trykker go, og så er helikopteren stukket af. På vej mod det bestemte punkt. Og hernede på min skærm, så kan I se, hvor den bevæger sig. Det er den grønne ring, der er dronen, og det er den røde, der er bestemmelsspunktet. Så der kan man sådan se, at den er snart ved at være derhenne. Og hvis man kigger op, så kan I se, at dronen er meget langt væk.